Hvad så alle sammen, velkommen til endnu en video her på kanalen. Vi laver et godt billede i dag, fordi der kommer nogle nye spillere ind til mit hold. Det bliver super fedt at gå ind og spille en Rivals kamp med. Spiller ikke Teams eller VL her under CA. Har bare ikke lige haft lysten til det. Så men der skal man ind og se mit hold. Vi starter på mål. Matt Sells ved hvad han kan. Han er ganske fin at spille over 100 kampe med ham. Er han bedre end Martinez? Det ved jeg ikke, men det er en 94 team season keeper og giver kemi, så hvorfor ikke bruge ham? Så kommer vi over til højre bakken, hvor vi har vist James Evo, der snart har spillet 300 kampe. Rigtig god, kan faktisk blive 94, men så skal jeg betale 125k. Det har jeg ikke lyst til. Mine backs, de er svage på det her hold, men om James han gør det egentlig fint. Og så er der den her Saliba 94 Evo. Han er blevet Evo til en 94 med lækre stats. 3 pladser blev også har jeg givet ham. 90 pace, 92 hurtighed, 91 fysik. Kæmpe klap til den. Over 1100 kampe. Og jeg ved bare hvad jeg får med Saliba. Han er så vanvittig in game. Og det har jeg også stadigvæk for farne over 600 kampe. Kæmpe legend også. Kunne godt snart bruge en Evo. Det var den ham eller Saliba der kom i Evo'en, og jeg valgte Saliba bare fordi han er så vanvittig for mig. Han er så hjernedød, så jeg var nødt til at få en bedre Saliba. Hvor jeg forfaner, der er så chance for at han ryger ud, inden Saliba ryger ud. De har faktisk begge to noget med W. Nå, men så kommer vi over Cole. Han skal ud hurtigt muligt, men jeg har ikke nogen bedre, så der i hvert fald giver kemi, så han ryger hurtigt ud, håber jeg. Hvis jeg hoster lidt eller sådan noget, så er det fordi jeg har været lidt forkølet, så jeg kommer nok til at hoste lidt en gang imellem. Defensive midt, selvfølgelig kan jeg sige du. Det her kort, det ikke gør ham dårligere. Han er stadig vanvittig god. Han håber bare alt og styrer bare hele midtbanen på mit hold. Og den anden, det er McAllister, som også er rigtig god. Har faktisk scoret et enkelt mål, der på et lækkert frisparksmål. Sjovt nok, men han er vanvittig kort. Og han er også bare vanvittig in game. Min midtbane, den er rigtig godt tilfreds med, især også fordi The Legend, The Myth, The Player, Cole Palmer på toppen. Han har snart rundet 1100 mål. Han har rundet over 900 assist, og han er bare en chef for mig, Cole Palmer. Bedste spiller jeg har prøvet i år, bedste spiller jeg nogensinde har prøvet. Altså han er så vanvittig. Det er han. Og så kommer vi over til nogle af de helt nye sjove. Vi har Kise, højrekant, selvfølgelig for season. Han har været fin, som I kan se. Jeg har spillet lidt med de her spillere, men vi skal ind og teste dem for real nu. Så jeg skal få lov at se, er de gode? Det var svært at komme lidt fuld. Det var lidt noget grind, men jeg kom i okay god tid, så det klarer jeg ikke over. Så kommer vi den gameren, Fernand Torres med 4 playstyle plus. Han har altså mangler en skudplaystyle, vil jeg sige. Kraftskud er ligegyldigt, han har finesse i normalt, men han kan godt bruge en finesse plus. Det vil ikke gøre noget også 3 Så kommer vi op, han mangler i hvert fald ikke nogen skud. 5-5, lækre stats, 4 playstyle plus. Han er low driven, rigtig godt. Han er lynhurtig, rigtig godt. Så har han en teknisk, rigtig fint. Han har også finesse i normal. Oh my god, den mand, han var vanvittig, som jeg skal sige for mig. Det er lækkert, at han faktisk kan spille angriber. Det klarer jeg slet ikke over. Fernand Torres, han er rigtig god. Og herover har vi Ribéry. Har været lidt sådan skuffen, I guess. Jeg ved ikke om skuffen, men han er ikke sådan helt igennem endnu, som I kan se på statsene. Men han har også 4 playstyle, han har finesse, han er teknisk, lynhurtig, åbenhåndig, han har trailer, han har dødbold, der kan være lækkert. Han har nogle lækre ting. Så det her det holdet, jeg skal ind og spille en kamp med. Så rundt bænken hedder Cristiano, der spiller rundt ud bænken. Noget Fredinho, noget Burn, Cairo er rødt dernede, Lallana, vi har stadig hende her, som også stadig kommer meget ind. Gosens, for det meste kommer ind i stedet for. Så lad os komme ind i en rivals-kamp. Se om vi kan vinde noget. Se om vi kan få smækket nogle små børn. Fordi det håber jeg virkelig med det her hold. Jeg ved ikke, mit hold det er ret godt. I må gerne skrive noget, hvad I synes. Jeg har i hvert fald endelig fået fuld kemi efter Cristiano forlod. Men lad os komme ind og spille en kamp. Og lad os håbe at holdet det kan kukke lidt. Bare en lille bitte smule. Nå, hvad skal vi op imod? En Van Dijk, Triad, Evo, det der kort. Han har simpelthen også fået Ribéry. Der er mange der har fået Ribéry, synes jeg. Selvom han egentlig jo ikke engang gratis. Men ja, det får det ligeglad med, I guess. Oh my god, hvor er jeg elendig det der spil. Den er det var det mindste ikke den. Jeg kommer til at tabe, og det er jeg forberedt på. Men jeg skal bruge at have det sjovt alligevel i den her kamp, for jeres skyld. Så er det nu, Kiser. Ja tak, mand. Så viser han da lige sin klasse i 1-1. Man må aldrig give op, boys. Aldrig nogensinde give op. Var det sygt, jeg ikke kunne score der. Det er jo næsten kriminelt offside. Hvordan der ikke offside? Og hvordan får han den der? Ej, det kan jeg ikke. Jeg kan ikke. Hvordan får han den der?
Cole helt ud, det er godt. Fremragende spillet. Fuck, der er offside, tak. Godt lavet. Kom nu, Chiesa. Bang! Hvor er det smukt. Hvor har han været god, Chiesa, inden ham. Han har virkelig bare larmet min modstander. Shit. Please. Yes, okay, vi er heldige. Chiesa, han er der virkelig bare shined i den her kamp. Der er ikke offside. Nu er der offside. Han er 100% svensk af mig, ellers vil den ikke have den fucking Malmø logo. Og low driven, der ser I hvor OP det er. Og her på sin angriber. Det kan virkelig anbefales. Så hvis I får ham, så skal I bruge low driven, for det er så godt. Det er så vanvittigt. Og Chiesa, han gør det fremragende. Kom nu, Chiesa. Han har også været god. Og så smut med dig, pomfrit. Vi tager winnet. Vi gjorde det. Let's go, boys. Det var fremragende faktisk. Chiesa lavede hat-trick. Det er jo alt, han var fremragende. Den får et mål. Palmer får stadig en assist. Cancelo og andre får faktisk en assist. Mit bedste mål er helt klart det der Fernando Torres scorede. Afleveringen var bare perfekt. Og så bare lige low driven i hjørnet. Fremragende og holdet. Ja, yeah, det var egentlig også fremragende. Ikke så meget galt. Ribéry gjorde ikke så meget. Fernando Torres fik scoret. Chiesa lavede 2 mål. Ribéry ikke gjorde noget. Selvfølgelig hele spillet fremragende for andre med en assist. En sjældent en af slagsene. Men hvis du vil lide den video, smid et like, tryk subscribe. Jeg har altså kæmpe stort pris på det. Vi jagter 900 subscribers. Og ellers ses vi bare i min næste video. Hej.